kendt John i over 20 år. Jeg har kendt hans datter, så længe hun har været til. Hold øje med hende, havde han sagt. Sørg for, at hun ikke ruder sig ud i noget. Jeg sagde ja til jobbet, fordi han trods alt var min bedste ven. Og det så endte mig længe der. John kender ikke til byens mørke underverden. Den er mere grusom og kold end nogen ene. På en få steder kan man finde noget, der dulmer den smerte, man påfører sig selv. I en sprøjte, på bunden af et glas, i en kvindes arme. Mit job, min pligt, min vens ord hang som en tung sky over hovedet på mig. Men det var som om, hun trak i mig. Alligevel var der noget, der ikke var, som det skulle være. Der stak noget under. Hun var for fin. Ikke et hår på hendes hoved sad forkert, og dem, der gjorde, var omhyggeligt placeret sådan. Jeg vidste, at jeg ikke burde, men jeg kunne ikke lade hende være. Jeg måtte vide mere. Hvordan kan så smukke en findeside her, helt alene? Er vi ikke grunden alle alene? Er det ikke lidt tydeligt på aftenen at citere de store filosoffer? Tid er en underlig størrelse, og jeg foretrækker at tilbringe den alene. Og helten? Det gør jeg også. Så kan vi være alene hver for sig eller sammen. Hun er en stor pige. Hun kan klare sig selv. Thank you.
Du hænger lidt med hovedet i dag. Jeg har fucket godt og grundigt i det den her gang. Du har vist brug for mere end det. Min lille pige kom ikke hjem, inden jeg hverken hørte et ord fra hende eller dig. Er hun okay? Er der sket noget? Fortæl mig nu, hun er okay. Molino, der er ingen grund til at bebyrde ham med sandheden. Nej. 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 Se, det var slet ikke så svært. Jeg tror, det er på tide, at jeg lærer at være alene. Jeg har noget, jeg skal have.